Pernille, du har studeret sepsis. Hvad er sepsis? Sepsis er en tilstand, en patient er i. Patienten kan have sepsis, eller svær sepsis, eller sepsischok. Hvor mange får egentlig sepsis? Altså man siger, at i Danmark er der omkring 12.000 om året, der får sepsis. Problemet er, at man skal standse processen, så ikke man får sepsischok. Hvordan kom egentlig dette projektet i gang? Projektet kom i gang via Patientsikkert Sygehus, hvor man har nogle pakker, hvor man har nogle guidelines for, hvordan man skal behandle sepsis. Og det vi gør som sygeplejersker, det er, at vi prøver at opspore svær sepsis eller sepsis og prøve at forebygge svær sepsis og sepsischok. Og der udviklet dere noget? Vi har udviklet et sepsis-skema, hvor faktisk er en guideline, som sygeplejersken bruger lige så snart patienten kommer ind i akutmodtagelsen, hvor hun så ud fra den har fået nogle kompetencer tildelt til at starte behandlingen af sepsis-patienterne. IV-væske og oxygen, tilførsel til patienterne og bestille bloddyrkning, blandt andet. Hvad har egentlig blitt resultatet af dette projektet? Vi har ikke deciderede resultater i forhold til, at der ikke er så mange, der får svær sepsis, fordi vi får også patienter, der kommer ind, som i forvejen er svært syge og har svær sepsis. Men det vi kan se, det er, at diagnosetidspunktet fremskyndes, så vi tidligere får sat lægen i gang med eventuelt at tage stilling til, om der skal bestilles, eller der skal gives noget antibiotika og finde fokus på en eventuel infektion. Tusind tak for at du ville lade dig intervjue. Ja, velkommen. Tak.